velkommen til den her video. Jeg hedder Alfred, og I kender mig måske godt. Jeg kun lægger ud 2 videoer ind, men jeg skal prøve at spille lidt basket i dag. Jeg er rigtig god til det. Prøv at følge med. Jeg håber, jeg kan køre i 4 minutter, inden jeg scorer. Checkpoint. 3 point, please. Checkpoint. 4. Yes. Se her. Kender I LeBron James? Jeg har lært så det her trick af ham. Step, op og skyd. Prøv lige det derhjemme, hvis I kan. Og det er rigtig godt hver dag. Rigtig godt. Der var jeg tæt på. Checkpoint. Checkpoint. Nå, jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at subscribe. Vi ses.